Ned med dig. Ned med dig. Ned med dig. Og ned med dig. Hvis vi lige tager alle frøerne herned. Og pladen. Så svømmer de alle sammen. Skal vi tælle dem? Det kan vi da godt. Du tæller. Jeg tager dem herover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så nu skal vi bare putte alle frøerne. Jeg har 16. Jeg har fanget 16 frøer. Bare laver lidt film. Du skal svømme. Du skal svømme. Alle jer skal svømme. Kom her. Du skal svømme. Hej far. Laver du en film? Ja, det gør jeg. Ja. Og prøv at se den her lille søde frø. Er den ikke sød? Kravle, kravle, hop. Ej, den er ved at klatre op. Se den her. Den må den sandelig. Prøv lige at se. Hoppe. Far, vi skal meget derovre. Du skal derop. Eller du skal derop. Du skal hellere i der. Kom nu. I der. Se, nu kan du sejle op. Du må stændig ikke komme op. Se, nu kan prøve lige at se, hvor den er god til at klatre. Du skal Nu kan, lad lige være med at gøre sådan. Nu gør vi bare sådan her. Og så behøver du ikke rulle den frem eller tilbage. Det står hele tiden. Du. Hej til kameraet. Hej.